velkommen til en ganske kort og hurtig lille video om et lig, jeg har set Chris Coleman spille. Det er egentlig ikke super svært at spille. Det, der er lidt sjovt ved det, det er den måde højre hånd bevæger sig rundt på, den måde, det er orkestreret på. Det består af to hovedkomponenter, i hvert fald som jeg præsenterer det her, og det er alle sammen 32 dele. Den første del, der spiller man i grupper af 8 dele, og i den anden i grupper af 6 dele. Hele ligget i nogenlunde sådan medium tempo, lyder sådan her. Og det består, som du kan høre, af to dele. Den første del er grupper af 8 dele, hvor de 6 af dem foregår i hænderne, og de 2 på stortrummen. Og det er ganske simpelt hånd til hånd stikken, det vil sige højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, 2 stortrumslag. Langsomt på lille trummen, sådan her. Det, der er sjovt ved det, det er, at højre hånd, de 3 slag højre hånd har, springer fra guldtam til lilletrum på den måde, at man siger guldtam, lilletrum, guldtam, og næste gang siger man lilletrum, guldtam, lilletrum. Det vil sige, hvis vi isolerer højre hånd, sådan her. Og så fylder venstre hånd bare ind på lilletrum, så det bliver sådan her, langsomt. Og så selvfølgelig de 2 stortrumslag. Og det gælder selvfølgelig om at overdrive den der bevægelse en lille smule, så ser det lidt sjovt ud. Det er den første del af ligget, det vil sige isoleret, sådan her. Den næste del af ligget, der går vi som sagt op i gruppe af 6, 32 dele, og så bliver det kun udført på lilletrum, sådan her. Og det, der så sker, det er, at højre hånd, lilletrum, venstre hånd bliver på lilletrum, højre hånd går fra hi-hat til guldtom. That's it. Man kan selvfølgelig også variere det sådan, at man siger fra guldtom til hi-hat. Og så videre. Så det er ligget i sin helhed sådan her. Man kan selvfølgelig også putte nogle af de sådan klassiske andre gospel chops-agtige ting ind. Har i sit katalog af ting og sager. Jeg håber, det var noget, du kunne bruge til noget, men ja, ellers ses vi næste gang.